I år laver Michael Wulff, det er mig, et one-man-show om kærlighed. Derfor har jeg tænkt mig at finde ud af, hvad kvinder er for nogen. Jeg har endda talt med et par af dem. Velkommen til dig, Linse Kessler. Mange tak. Ja, jeg minder om, jeg er lidt utryg ved at møde dig, fordi du er en anden slags kvinde, end dem, jeg ligesom plejer at være sammen med. På et tidspunkt der havde jeg en kæreste, som var meget stille og indadvendt, og så viste det sig, at hun var døvstum og lå i koma. Men indtil jeg opdagede det, så var det faktisk et utroligt velfungerende parforhold. Hvad synes du gør en mand attraktiv? Jeg synes, det er attraktivt at have med tatoveringer. Mm-hmm. Og lidt store muskler. Det må også være meget store. Men hvad er det, der er så spændende ved tatoveringer og muskler? Hvorfor er det frækt? Man får lyst til at røre ved det og slik på det og sådan noget. Altså slik tatoveringerne af? Ikke af, bare på dem. Okay. Mm-hmm. Mennesket er skabt i Guds billede. Du er et menneske. Ergo, du er skabt i Guds billede. Men det billede, du faktisk har ændret ret meget på, er din fysik et slags fuck you til Gud. Nej, det er bestemt ikke. Men du har været utilfreds på en anden måde. Altså, jeg havde små patter. Det gider jeg ikke. Nej. Det vidste jeg en meget tidlig alder, at de skulle være større, ikke? Altså, ikke under 10 år. Jamen, agtigt 10. Altså, jeg kunne kigge på min mor, ikke? Og hun fik bare ikke nogen. Mobber fik ikke nogen. Og så tænkte jeg, det gør jeg garanteret, men garanteret heller ikke. Mobber kunne godt tænke sig nogle større bryster. Men hun har aldrig turet at få det gjort. Jeg har spurgt hende. Og jeg har også sagt, my treat, men hun ville ikke. Jeg har hørt rygter om, at man i størrelsesforholdet 1-1000 vil genskabe din krop som en vandrutsjebane i Forup Sommerland. Er det rygter, eller er der hold i det? Det har jeg ikke hørt. Nej, jeg har ikke hørt det. Vi bliver lige nødt til at vende Einstein og relativitetsteorien. Tror du, at man kan rejse tilbage i tiden? Og hvis man kan, hvilken tid vil du besøge? Jeg tror ikke, man kan rejse tilbage i tiden. Men hvis man kunne, så ville jeg synes, det var rigtig dejligt. Så ville jeg være sådan en western-luder. I sådan en saloon. Med brysterne mest helt op i sådan en rigtig korset, og så kunne jeg selvfølgelig synge helt vildt godt. Som sagt, så er jeg jo så også lidt bange for dig. Men samtidig fornemmer jeg også, at inde bag overfladen, der banker et kæmpemæssigt hjerte, at du har en vidunderlig sjæl. Det har jeg skrevet et digt om. Og det skal siges, i digtet, der er jeg en lille hundevalp. Og det er meget symbolisk på den måde, som jeg ligesom føler mig i forhold til dig. Kom med det. Hårde ord, knyttede næver, flakkende blikke. Endnu en dag på bryggen. Jeg løber omkring mig, en ynkelig valp med en lille fedtet snude. Pludselig står hun der, dronning Linse. Linse tager mig op. Linse lægger mig ind til sin hud. Min snude opfanger dufte, der kommer inden fra Linse. Dufte af tropiske bær og kokos. Jeg lukker mine øjne. Jeg befinder mig inde i Linse. Der er palmer, sommerfugle, smilende aber. På et plateau ligger verdens smukkeste, lysende mangofrugt. En indjørning græsser ved den side. Jeg spørger, hvad er det? Indjørningen svarer, det er Linse Kesslers sjæl. Jeg bliver helt rolig, og jeg åbner øjnene. Linse knuger mig ind til sig. Sammen går vi igennem bryggen. Vi skal aldrig skilles ad. Og Linse spørger mig, hvorfor er din snude dog så lille? Jeg siger, det er sådan, jeg er født, med en snude, åh, så lille. Dagen efter tager Linse mig med til Jørgen Ege. Nu er jeg en valp med Nordeuropas største snude. Det var mit dæk til dig. Det var rigtig, rigtig dejligt. Mange tak, fordi du kom. Tak selv. Og tak for i dag, og på gensyn. Denne video er lavet af heltnormal.dk.